er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og så har jeg fået besøg her ved morgenbordet af, jeg skulle nærmest til at sige en julenisse, men sådan er det jo ikke, som du har rødt tøj på. Men af Trine Toft, forfatter, og så er jo altså også en, der giver god råd til andre, der gerne vil udgive om, hvordan man kan komme til det, for det er ikke helt så svært, som det måske lyder. Godmorgen og velkommen til. Tak, fordi jeg måtte komme. Jeg skal lige starte med at sige, at oprindeligt så er du jo uddannet som bibliotekar, og det har du jo været i rigtig mange år. Yeah. Og måden, du kommer i gang med at skrive, det er nærmest ligesom sådan en markedsanalyse, en supermarked, det er simpelthen ved, der er en masse af kunderne og brugerne på biblioteket, der kommer og siger, vi kunne godt tænke sådan en bog, vi kunne godt tænke sådan en bog, og de er der ikke, de bøger. Og så må du skrive dem selv. Ja, altså jeg startede op på CIMAC, hvor jeg var bibliotekar, og så kunne jeg sådan forstå på de studerende, at de kunne ikke helt forstå den metodebog, de skulle skrive opgave efter, og så tænkte jeg, den skriver jeg. Så det var sådan, det startede. Og så lavede jeg også nogle bøger om informationssøgning, om hvordan man sådan kommer i gang med at søge informationer. Og de bøger om at søge information, dem fik jeg udgivet på et forlag. Og så tænkte jeg bagefter, altså hvis jeg nu skal gøre det hele selv alligevel, så kan jeg jo lige så godt få trykt bogen også selv, og så putte hele fortjenesten i lommen alene. Uden at skulle fordi det er rigtig mange procent, de spiser nogle forlag, ikke? Altså normalt så får man 15%, og så skal der lige trække skat. Men nu får jeg jo 100%, og så skal der jo så stadigvæk trække skat. Men jeg kan simpelthen stoppe helt overskuddet i loppen. Og så er det sjovt. Jeg gør det, fordi det er rigtig skægt at kunne styre hele processen selv. Og så er du jo en af dem, der nærmest er på fuld tid nu. Jeg ved, du er jo lidt i knæver også, i knæver kraftbar. Men lad os så nærmest på fuld tid med at skrive. Det har jo været sådan en langsom overgang, ikke? Ja, altså jeg startede med at være bibliotekar på fuld tid, og så har jeg sådan trappet mere og mere ned. Og så tænkte jeg til sidst, at jeg vil egentlig gerne stadigvæk have et arbejde, fordi det er meget ensomt at sidde og skrive, men jeg kan ikke både sidde ved computeren på biblioteket hele dagen, og så sætte mig hjemme ved computeren. Så nu laver jeg kaffe ved siden af, og det er rigtig hyggeligt. Jeg elsker mit arbejde deroppe. Og jeg tænker, der er, lægger du vel også øre til et par gode historier? Ja, og jeg har jo også stadigvæk den der markedsanalyse kørende, fordi bogen den kan man også købe deroppe, men så siger folk, jamen jeg skal faktisk bruge noget til små børn. Og her næste år, så skal jeg ud på en længere rejse, og så har jeg min Kina-bog med, og så tænker jeg, at den skriver jeg der på rejsen. Og så ved jeg, at du er svært begejstret for julen, og jo altså også er aktuel med en meget sjov bog, vi skal tale om lidt, men kan du ikke lige fortælle, fordi det var noget med, at da din søn var 8 år, så ville han egentlig gerne stadigvæk, det var egentlig okay med at få læst højt, der var bare ikke noget materiale, der lige fangede. Nej, altså som bibliotekar, så havde jeg jo sådan en rimelig godt overblik over, hvad der var på hylderne, og vi kunne stadigvæk godt lide den der højtlæsningsseance om aftenen, men der var ikke rigtig noget til de store børn. Og så tænkte jeg, at den kan jeg da egentlig godt skrive selv. Jeg havde egentlig bare lavet fagbøger, men jeg kunne sagtens skrive den der børnebog også, tænkte jeg. Og så begyndte vi at snakke om, hvad skal den handle om? Og så sagde, den skal være sjov, og så skal den være spændende. Så tænkte jeg, det laver jeg, og så gik jeg i gang med at skrive. Og så har han sådan hjulpet undervejs med at rette den til, og da vi så skulle blive enige om, at nu skulle den udgive, så har han også hjulpet med at lave coveret og finde ud af, det er de her hunde, der skal være på. Det er nemlig en historie om tre små hunde, som skal ud på den her farefulde ekspedition her. Og så hører man så om, jamen er det egentlig medister, der er inde i den her medisterpølse, og hvor skal den egentlig hen? Med disse ekspedition, vi skal tale lidt mere om lidt. Jeg vil sige, hvor må det være cool at have en mor, der bare skriver en bog, men sådan, som man gerne vil have det. Han var rigtig glad for den. Jeg synes, den var lige præcis så sjov, som den skulle være. Det forstår jeg godt. Ja. Den skal vi tale lidt mere om, og så også lidt mere om det her med, hvordan man måske selv, hvis man farer i blækhuset fra tid til anden, kan komme til at udgive bøger. Men inden da, Burhan G. her hånd i hånd. Nu er klokken 12 minutter over 9. Hvis du fik lov til at gøre det hele om. Velkommen til et program, hvor vi jo altså er i godt julehumør, og det er den 4. december. Og jeg har fornøjelsen at have besøg her i studiet af Trine Toft, der er forfatter, og jo altså stort set lige så juleglad som alle os andre. Der er noget med, hvis det ikke var, fordi folk nok blev trætte af det sidste, så ville du egentlig gerne leve af kun at skrive julebøger. Jeg kunne sagtens skrive en julebog om året. Jeg ved ikke, om der er læsere til alle de julebøger, men jeg elsker jul, og har altid elsket jul. Så det... Medisterekspeditionen, som jo altså er bogen, kan man sige, du har skrevet sådan på bestilling fra din søn, men som vi andre jo også får glæde af, er jo et eksempel på det med at selvudgive. Hvordan fungerer det? Fordi jeg ved, i pladebranchen, der kan det være svært at bryde igennem, hvis man ikke får kontrakt med et stort selskab. Jamen, der skete egentlig det, at inde hos det forlag, som jeg startede med at udgive hos, der havde jeg en masse gode idéer. Jeg fortalte før, at jeg havde skrevet en bog om at skrive bachelorprojekt, men den ville de ikke udgive, fordi de sagde, at niveauet er simpelthen for lavt, og jeg blev ved med at sige, at jeg kender målgruppen. Det er lige præcis sådan en bog, de gerne vil have. Og så startede jeg så med at udgive den, og jeg udgav også en bog om legatsøgning, og det er faktisk ikke så svært. Altså, det handler om, at der er en, der skal sætte den pænt op. Det kan jeg ikke selv. Altså en layouter. En layouter. Ja.
og der er en, der skal lave coveret, og så er der en, der skal trykke den. Og det får jeg simpelthen gjort her i byen lokalt hos Trykteam. De er simpelthen så dygtige, og så kan jeg bare lige selv køre op og hente mine bøger. Og så skal jeg jo sælge den, og det gør jeg via alle mine hjemmesider. Jeg har 6 i alt nu. Jeg har faktisk lige startet en julehjemmeside, som jeg glæder mig meget til at arbejde på næste år. Men der sætter jeg simpelthen mine bøger og får skrevet en masse artikler om alle de emner, som jeg synes er spændende. Der er nok en lytter eller to, der sidder og lytter med nu og er ret som i solen. Hvordan kommer man i gang med selvgiveriet? Jamen, det starter med, at man får skrevet den her bog, som man har på hjerte. Altså, hvis jeg havde en krone for alle dem, der er kommet op til mig og har sagt, jeg har simpelthen sådan en god idé, som jeg godt kunne tænke mig at skrive, så vil jeg være rig. Og det, jeg så plejer at sige, det er, at det er ligesom, når du skal træne dig op til et maratonløb. Du bliver nødt til at starte stille og roligt med at få skrevet den her bog. Så sætter du en date med dig selv i kalenderen, at tirsdag klokken 9:15, der skal jeg skrive et kvarter. Og næste gang man skriver, så skriver man også et kvarter. Og efter et par måneder, så kan man begynde at sætte tiden op. Så får man skrevet bogen, og så skal der nogen til at læse det igennem. Jeg har nogle redaktører, som jeg benytter mig af. Jeg har jo rigtig mange bibliotekarkolleger, som elsker at læse. Og det er godt, der er nogen andre, der læser det igennem. Og det sidste, man så skal tage stilling til, det er, er der egentlig nogen, der har lyst til at læse den her bog? Er der noget, der kan sælge? Og det er også fint bare at skrive en bog for sin egen personlige glædes skyld. Men hvis den skal ud på markedet, så skal den også være salgbar. Men det lyder jo sådan meget disciplineret, altså det her med, at man sætter i en kalenderaftale med sig selv, nu skal jeg være kreativ. Kan man det? Fungerer det sådan? Det kan man træne sig til. Ligesom man kan træne sig til at løbe. Altså, nu, når jeg sætter mig ned ved computeren nu, og jeg lige har en halv time, så skriver jeg en halv time. Men det gjorde jeg jo ikke i starten. Der sad jeg jo og kiggede på det der hvide papir. Men det kan man træne sig op til. Det er ligesom at starte med at løbe. Lige lidt skal vi tale meget mere om Trine Toft og nogle af de bøger, du har begået. Blandt andet, vi er nødt til at høre om Jagten på drømmemanden lige om lidt. Men inden da, Blø, her er den seneste fra Mø. Nu er klokken blevet 9:17. Jeg besøger her i studiet af Trine Toft, lokal forfatter, der jo altså har stor succes med at selvudgive. Og som vi talte om før, jamen, så kan det godt virke som sådan en stor mundfuld at komme i gang med at udgive selv og ikke have et forlag eller nogen andre i ryggen. Men når man måske lige har trukket vejret, så er det faktisk ikke så slemt endda. Du har udgivet rigtig meget. Vi er oppe i 10 e-bøger og 8, kan man sige, sådan almindelige papirbøger. Skal vi ikke se på nogen af dem? Altså jo. Nu har vi talt om Medista-ekspeditionen før, men du har også Jagten på drømmemanden med. Ja. Og altså, jeg var jo alene i mange år, og altså, jeg siger det bare som jeg kyssede en del frøer, og det tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at skrive en bog om. Den her bog, den er sådan lidt anderledes, fordi det er ikke sådan en, nu skal du på date med. Den handler om, at du selv er helt inde, og så starter man ved side 1, og så kan man så selv vælge handlingen på, igennem bogen. Og et af afsnittet, det er for eksempel, du sidder over for den her mand, og han ligner overhovedet ikke sit profilbillede på Tinder. Hvad gør du? Går ud på toilettet, går til side 63, eller løber ud af døren med det samme, går til 98. Og så kan man sådan selv vælge den her vej igennem labyrinten, i kærlighedens labyrint. Men lige så meget en bog for at sige, der er så mange dejlige mænd derude. Prøv at give dem en chance til, prøv at blade om på den næste side, og prøv at se, hvad der sker. Hvis man nu sidder og har fået blod på tanden og tænker, ej, det må være rigtig, rigtig sjovt at være forfatter og selvudgiver og sådan noget, så har du en hjemmeside, hvor der også står meget mere om, hvordan man kan komme i gang, ikke? Ja, den hedder udgivselv.dk. Udgiv selv. Det er lige ud af denne vejen. Og der giver jeg en masse gode tips til, hvordan kommer du egentlig i gang, og hvordan får du trykt den her bog, og hvordan finder du nogle andre forfatterspirer, som du kan spare med. Men sådan, hvis du skal give dig et godt råd, og nu lægger jeg måske ordentligt i munden på dig, så det virker for mig meget, som om det er sådan forståelsen af, at selvfølgelig skal det holde, der skal være kunstnerisk integritet i det, men det skal også være færdigt til tiden, og der skal også laves en reklame. Ja, altså jeg kører min forfatterforretning ligesom alle andre iværksættere. Altså jeg har også husleje, der skal betales, og en søn, der skal i skole med tøj på osv. Altså det her, det gør jeg, fordi jeg elsker ord, og jeg elsker at skrive. Jeg gør det også for at få til huslejen. Og så ved jeg her til sidst, at du sælger dine bøger hovedsageligt på egne hjemmesider. Jeg ved, at du er ude på bibliotekerne, men generelt, så når folk køber bøgerne, så er det altså ved at bestille direkte hos dig? Ja, altså man kan jo også finde dem alle sammen i Saxos netboghandel. Der har jeg dem også til salg. Men man finder dem ved simpelthen at søge på mit navn eller på Pretty Page, som mit forlag det hedder. Og den seneste hedder altså Medista-ekspeditionen. Jeg ved, der er også mulighed for i rundt omkring i lokale forretninger. Der er den til salg også og ved julemarkedet og så videre. Ja. Tusind tak, fordi du kom, og meget, meget inspirerende. Nu må vi se, om jeg får blod på tanden også. Det håber jeg. Og det er altså inde på udgivselv.dk, at du kan se meget mere. Held og lykke, og god jul! Tak i lige måde, tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.